Jeg så med en eller anden Skype eller noget. En eller anden, der hedder noget Skype og Jelly ting. Jeg kan ikke se ham. Hvor er det? Der er ham. Men vi får ham. Der er han. Jeg tror ikke, det var ham. Hey. Det her game kender jeg. Jeg tager bare det hele. Tog han mine bukser? Han tog faktisk bukserne. Han tager også alt det andet. Han er rigtig sød. Jeg har som om han har mig, der gætter. Jeg surfer bare for andre. Ja, kylling, du skal heller ikke stå i vejen. Mit stykke. Jeg fik det. Du får det ikke. Og det vil du heller aldrig forstå. Fordi du er hjernet. Det er mit. Ja, det gik da rigtig godt. Hvad fuck var det for lyd? Jeg ved ikke, om I kan høre det, men der kom sådan en dum. Det var sgu meget fedt. Jeg har godt hørt, at jeg er grim med zombier. Okay. Lad os prøve det. Men der skal der bliver jeg i hvert fald bare højt over lidt. Okay. Hvem prøver? Er det den der? Løb! Kæmpe stor kanon! Okay, nu må jeg så være ærlig og sige, at jeg fik en lille chok. Så prøver vi noget. Altså, prøvede jeg det før? Jeg kan huske, jeg snakkede om det, gjorde jeg? Nå, jeg har også prøvet det der med Dragon... hvad hedder det? Dragon et eller andet. Dragon Explosion. Ja, vi er på vores team. Nej, jeg glemte at følge kit. Alligevel er bedst med starterkittet. Jeg ved ikke hvorfor, jeg er god sniper, siger jeg nu, og så dør jeg sikkert på grund af I ved i kampen, det vil jeg kalde det. I tilskuer det. Ikke for vågen. Eller ikke for hvad vi har prøvet. Jeg kan godt høre, at jeg måske ikke er så det mest typiske YouTuber til ramme på 9 år. Og I kan ikke følge mig på Instagram, hvis I har lyst til det. Hvis det er det, I sidder og tænker på, at I lige kunne eje lidt noget, men det kan jeg ikke smage. Selvfølgelig er der en eller anden, der laver kill street. Stil. Kom så! Han er en. Jeg har faktisk prøvet at tabe en, hvor jeg ikke engang fik kill. Ja, kill fra du ind. Skal det lige være det typiske sniper? Hvad? Hvem skudte mig? Wow. Okay. Nu skal jeg lige show mig til parkour. Okay. Ja. Yeah. Nej. Okay, ved I hvad? I stedet for at stå herinde og lege, så hjælper jeg faktisk mit hold. Det nåede jeg ikke klart. Han er på fail. De har en runner. Nå, han døde. Okay, hvem og hvad har bygget det her? Nå, bare på den måde. Jeg har kun fået et kill, jeg par for sådan 30. Jeg tror, jeg er sådan lidt nervøs, når der er cam på. Eller ikke cam. Folk der sidder og kigger på han. Ja. De når bare ikke at få et ben til jorden. Han ved os. Så er det spilsejr. Hey. Skal jeg tage chancen? Fucking failer de lavede. Bare hoppe lige ned. Jeg plejer typisk at gøre sådan her, så vi har noget at løbe imellem. Ikke sådan der. Ved du hvad? Okay, nu er den der. Bliver den der. What the fuck? Sniper! I har en dygtig sniper, som ikke var. Ja, nej.
Hvad? Nå, jeg tænkte, jeg var pludselig hvad? En del af mig! Er det ikke det? Hjælp mig! Ah! Ja, skal vi tage et game til? Jeg skal tage lige sidste game. Jeg har fået rød igen. Jeg kører med Maximus starterkit, og så vi kan se, at jeg har købt Infiltrator. Og det her starterkit. Ja, eller hvad det hedder. Der var en. Emix PvP. Han lyder god. Hvad hedder du? Står lige selv. Vindparty. Lad os bare kalde ham Vindparty. Ja, så musik. Wow, tjener jeg 20 points på at vinde. Jeg synes, det er rigtig godt. Jeg ved ikke, synes jeg skal cutte, eller er det sjovt at se folk, der kan sådan noget, der er svært her. Og små 100 sådan noget. Det er sådan, det føler, nej, jeg skal noget i jeg skal noget, så ikke. Og hvis I vil vide, hvad jeg optager med, så optager jeg med Fraps. Sådan, største del af, jeg skal gøre det her. Jeg har sådan en sang på hjernen. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men det er sådan bare en sang. Oh my god, det er en sang op i hjernen, og det er en sang. Der har set mig. Føj. Okay, de har en god sniper. Right there. Så jeg står sgu på en væg. Oh gosh. Fuck, han flækker os. Okay, den her. Den er der. I can see you. Enten er han hacker, eller bare mega god. Mester Snipe er i huset. Han går derefter. Han er team up to me. Der er en eller anden, det er jo det. Jeg vil også være med. Han kan bare ikke ramme mig. Nej. Så misser jeg. Okay, hvordan kan hun ramme? Hvorfor er det som om, det er ham der rammer? Jeg fandt overhovedet bare tilfældigt ud fra ham. Forget it, jeg fik ham. Når vi får skyder, får han altid kill. Wow, I got the kill. I will kill you with my. Ej, helt ærligt. En af mine venner sagde, at jeg skulle prøve at synge alfabetet i en af mine videoer, så det prøver jeg. Det er jo ikke en skøn. Det er rigtig fancy det her. A, B, C, D, E, F, G. Nå, det er det. Hvad kom jeg til? Nå, forget it. Jeg starter for. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Ja, I kan godt høre, at jeg er rigtig god til det her engelsk. Ja! Ned! Ja, dø! Væk deres vægge! We wake them! Wake them! Så jeg dør. Det er utroligt, at den har så god holdbar i forhold til den koster 3.000. Den Mester Snipe. Altså den koster kun 3.000, men altså den koster meget mere. Så sådan siger jeg på 13 år. Min far synes han kan det. Fyr! I må ikke få flere af jer også. Hej! Mit navn er Mester Snipe. Jeg skal få. Jeg fik ham. Nej! Nå, jeg tænkte jeg ikke flyve. Men ja. Nej. Hvorfor vandt de? Hvorfor har jeg lyst til at tage et game mere? Okay, lad os tage det sidste.
Den her gang prøver jeg at bruge det her kit. Ja, jeg har faktisk ikke prøvet det endnu. Så hvis I ser den her video, bliver I, hvad kalder man det? De første, der ser det. Jeg vil ikke synes, jeg skal vente på tiden går ned og bare gå lidt rundt og snakke, eller det vil jeg gerne skrive ned i kommentarerne. Til jer, der altså gider skrive kommentarer og tid. Og jeg skal gå lidt rundt og snakke, eller om I synes, jeg skal springe over det. Okay. Kan I se noget andet? Nu flyver vi! Kom så. Okay, der kommer mange partikler. Jeg så, når jeg dør. Det er da meget spændende. Tag se. Jeg tager fint. Jeg skal tage se. Specielt mig. Det er fedt nu. What the? Enten er ham der en hacker, eller kaster han bare rundt med Enderpearls. Han har Enderpearls, men han kan sidde ned og kaste sig selv rundt meget. Hey, hvad så? Hvor udgangen? Skal jeg være ærlig, jeg har faktisk næsten ikke spillet så meget af det her. Jeg tjente mine penge i, spilpenge i alt muligt andet, men i mange andre spil. Blandt andet det der Snake, det er jeg faktisk selv lidt fan af. Jeg synes selv, jeg er blevet ret god. Ja, okay, I tænker sikkert, Viggo, hvad laver du? Og så sidder jeg og siger, jeg bygger bare lige en trædobbelt væg. Nu hårdere, nu bedre. Og ja, hvis nogen af jer kender Robin Samse og Axel og Peter og Versinger, den med DL, Comkeen, Kovates, Nufi, Jules og mange, alle de der Matrix og sådan noget. Så må I, Mesterskud. Mester. Okay, så siger sådan en tæklyd, og så masser af pil. Du får ikke det der hus. Nej, jeg smadrer. Lad os smadre hans hus, så han ikke kan. Okay, den der panda. Jeg dømmer død over pandaen, hvis altså det var en panda. Jeg har så meget. Hvad blev der pinligt? Okay. Hvad? Så dør jeg en anden. Jeg er nået for et. Okay. Hvor er den? Okay, så den her til folk, der godt kan lide smadret væg. Den er så også meget dyr, og jeg tror også, den er sådan OP god. Det var lidt en fejler. Altså også det der med, at man har mange chancer for at ramme, når der er så mange pile. Det er sgu meget dejligt til folk, der godt kan lide at smadre ting. Derfor har jeg tænkt mig godt snart. Ja, det er beauty. Ikke flere blokkinger, vi skal tage i gang med kampen. Han er fortryt, han bygger så meget. Nu har den mega bare sårbar. Fuck, jeg faner det. Jeg smadrede mit eget formål. Wow! Okay. Det var totalt planlagt. Fuck, vi er ved at tage det her kit. Det kan de. Jeg ved ikke, om I kan høre det på mig, men jeg er meget sur. Spammer på. Altså, som om jeg når at skyde et skud. Og så dør jeg. Eller faktisk flere skud. Det var dumt. Den fik en. Ja, den skød så mange skud jo. Ikke? Nej. Okay, slap helt af. Vi tager fucking et survival game, så stopper den her video. Jeg skal ikke få mig til at spille meget mere. Jeg har nemlig lidt travlt, jeg skal tennis i dag. Nå ja, for til dem er jeg da ikke ved det. Jeg går til
Og gør, så tænker jeg altså, ja, du er en dreng, hvorfor går du ikke til fodbold? Ja. Jeg er ikke god til fodbold. Jeg er ringe, men Frederik og Gustav, som jeg... Nå nej, dem nævnte jeg ikke i den her video, men en af mine andre videoer nævner jeg navne på mange af mine venner. Og 2 af dem hedder Frederik og Gustav, og de er de der professionelle. Jeg tror jeg godt, de kan nå at blive som fodboldspillere. Så det er det der, de driller alle og enhver. Bare wuff wuff, så står der bare, hvad skifter der, og papir. Jeg faldt overhovedet ikke før det her var papir. Solo svarer vi game. Jeg kommer. Nej, jeg vil ikke være X-Man. Jeg er dårlig med X-Man. Vel den her der, jeg kan kaste med ting, så er jeg glad. Nå, jeg til dem er der ikke ved det. Jeg kan også godt lide at kaste med ting. Meget, meget vigtig info. Hvorfor er der folk, der vil gå over alt, hvor jeg gerne vil gå hen? Det gode er, at jeg bare altid plejer godt så tager den her vej. Altså, jeg spiller ikke så meget survival games. Sky games. Er der også en af mine venner, der prøver at kalde det. Og ikke spørg hvorfor. Det er bare hans livsstil. Alting er muligt fucked up. Og hvis I kan høre nogen sidde og snakke i baggrunden, det er min mor, der arbejder. Som sagt, jeg er stadig kun 9 år. Jeg bliver jo ikke yngre med tiden. Jeg bliver kun ældre. Der er kiss. Ej, fuck. Det er den kiss, jeg lavede. Nej, det var den der. Var det? Jo, jeg var også en kiss. Fuck, jeg var god. I så mig overhovedet ikke. Hvor man ikke stadig kan samle op. Altså, jeg tænker sådan... Jeg tror også, at en stenøkse er jo lige god, ikke? Men jeg har det på den måde, jeg bedst kan lide stenøksen. Fordi det er sådan... Det er sten, det er træ. Det får det til at se mere drabeligt ud. Ja. Så. Hvorfor har jeg lyst til at hoppe ud over her? Sådan er det jo i... Jeg har højdeskræk i virkeligheden. Okay, nu tager jeg sådan ikke så meget. Jeg har det som om ham, der bliver jagtet. Goodie. Ja, så kan jeg kaste den på kister. TT. Nå nej, det er ikke. Fuck, det her er et godt sted. Nej, Goodie sover alt. Lækkert. Lækkert. Skidt. Ja, I kan godt se, at jeg er jo rigtig god til det her. Mange siger altid, husk at sortere dine ting, når du... Husk at sortere dine ting, når du spiller. Og jeg har den der typen. Jeg er ikke lige de store rengøringsmand-dame ting. Ja, okay, jeg er en mand, men dreng. Ja, jeg er rigtig god til dansk. Altså, jeg er faktisk overlevet længere, end jeg plejer. Nemlig. Jeg er bare altid dø i starten. Skrald. Det kan de ikke mene. Og så skal sådan et vindue heroppe. Jeg tjekker lige det her hus først. Åh nej, parkour. Ikke det. Yes, alt det. Har jeg bukser? Jeg har ikke bukser. Æbler. Det tænker jeg sikkert, det er æbler. Og så siger jeg nemlig det der med, at jeg sidder og taler med mig selv, ikke? Det er sådan, skal man lige vende sig til, selvom man faktisk ikke taler til sig selv. Det er sådan meget sjovt. Okay, det er sådan ikke sjovt, det er underligt. Det er som om jeg er sådan lidt skør i hovedet. Hey, rigtig hytte. Eller hyggelig. Rigtig hyggelig hytte. Der er ikke der noget med jer. Jeg må hellere komme væk, end der kommer en eller anden fyr heroppe. Prøv at pløkke mig ned. Kist. Æbler. Nej, sticks. Det er altså vigtigt. Man plejer altså at få sådan en... sådan nogle diamanter. Ja, det var det, jeg prøvede at sige. Til dem, der ikke vidste det. Jeg vil gerne ned og op. Det er vist den højdeste vej. Au. Ikke nogen skade. Ikke nogen skade. Ikke nogen skade. Lækkert. Fuck. Undskyld, jeg bandede, men... Det vil jeg også. Kist. Wow. Sig min økse landt ovenpå den. Nej.
Se, det var derfor, jeg tog den her backup-øks. Ej, så jeg kan åbne kisten med den her. Det er meget risikabelt at skulle... gold pants. Det er god, men... Jo, er det ikke noget med, at guld er bedre? Jo, den her er bedre. Godt. Nu har jeg både våben, pænt armor. Okay, det er ret skrald, men altså, jeg har ikke nogen hjelm. Går jeg ikke en stik modsat vej af, hvor jeg kom op lige nu? Jo, det gør jeg gerne. Jo. Og i så mange games prøver jeg altid, hvis jeg ser en eller anden, så bare flik, hvis han ikke har set mig. Jeg kan ikke lige at se sådan noget cool halløj derovre. Jeg tror, det er en eller anden med gule bukser. Så matcher vi. Jeg ved ikke, om I kan se det på mig, men jeg er fucking strid. Nå nej, I kan ikke se mig. Fail. Nå. Ja. Det er i gang så lidt. Der er en eller anden, der er død. En nykse. Fedt. Der er en eller anden, der bare kan smide gode ting. Okay. Det er ikke gode ting, men ting. Hvis jeg ser en, der er død heroppe, ikke? Så skriger jeg. Men jeg pigeskriger ikke. Jeg skriger som en mand. Og jeg vil gerne lige hurtigt tjekke, hvor mange der er tilbage, hvis jeg har lyst. Time. Kun 5 minutter. Fuck. Kan jeg komme den over? Er der en eller anden hemmelig knap? Ikke nogen knap. Kiste. Hvis der ikke er det, jeg har allerede kiste. Så ellers så siger jeg bare... Var der kun... Jeg kan ikke mene, der kun... Nå. Der skal jeg ikke. Jeg ved ikke, om I kan se på mig, ja. Nå nej, I kan stadig ikke se mig. I kan godt høre, jeg... Nå. Jeg er i et hul i jorden. Lad os gå derned. Sulten. Kom så op ad trapper. Hvad er det her? Det er ikke sjovt. Wow! Fuck, det er sjovt, jeg fik. Fuck, det er sjovt. I skulle se mig. Jeg rystede i hele kroppen. Jeg tænkte sådan, hvad gør den? Og så skulle den der ildbold efter mig. Fuck, jeg skal lige komme over det der chok. Vent lidt. Til vi ender med, at vi alle sammen er derinde. Og så vil vi jo dø en efter en. Hvad? Kister. Hvad hedder det? Kister. Så er der mange kister. Nej. Jeg er midt. Der er mange kister. Og mange kister betyder mange mennesker. Så ja. Nu er dødsen. Ikke noget. Jeg vil bare have en hjelm. Bedre bukser. Tætflag. Fuck, jeg er nervøs. Jeg er bange for det. Sko. Det er ironisk, at jeg ikke får noget hjelm. Nu må jeg bare finde et dejligt sikkert sted, jeg kan tage det her på. Fuck, min første deathmatch. Nemlig, I hørte rigtigt, min allerførste. Fedt. Ingen ting, der er godt her. Ingen pil. God, han er et problem. Han vinder. Jeg ved ikke hvad. Så pas. Okay, jeg løber. For jeg løber fra ham. Okay. Ja, anden plads. Fuck. Godt så. Nej. Hvor er du? Hvor er du?
Der er du. Det er mig. Det er godt slutter, Viggo. Nå. Men jeg vil sige tak fordi I så den her video. Og husk at smide et like, kommentar i gør. Det var dig, der vandt. Fuck dig. Ja. Jeg vil bare sige... What? Viggo B for found at Gamer. Ja. Men jeg vil bare sige tak fordi I så med. Vi ses i en anden video. Det var totalt meningen, jeg faldt ud. Nå. Husk at smide et like. Husk at subscribe. Gør alt det der andet. Jeg vil bare sige ses.